Hej og velkommen til den her video. I dag viser jeg min katte, ikke også? Se her. I dag viser jeg min katte. Se her. Yes. Så miavser. Det er min kat, ikke også? Sig noget. Det var ham. Det var ikke mig. Hej, Misa. Hej, Misa. Kom bare her. Du er en god nuser. En god dejlig nuser. Hans navn er Tjek. Og den anden kat hedder Patrick. Det er de to katte. Jeg havde ellers 5 katte, må jeg sige. At morkatten hed Mio, og en der forsvandt eller er død hedder Paro. Og det er sammen med drenge. Og så en der hedder Nia Nishing har vi solgt. Af kattene. Okay, I kan godt se mig, jeg vender bare på hovedet, når jeg kigger. Det gør ikke noget. Men velkommen til den her video. Jeg starter lidt tydeligt, fordi jeg kan godt lide katte se. Smil. Miu. Misa. Hvor skal han hen? Han kravler hele tiden rundt om mig. Du er lidt svær. Og der kommer den anden. Se, nu kommer den anden. Sig smil. Smil. Ja, jeg kender lige den her side, Misa. Du får lov til at se den. Her. Jeg kender dig, du er en side nu, så kig på kameraet. Sig smil. Smil. Okay, men det var det for den her video. Husk at like og abonnere. Og så noget kommentar, om I har en kat, eller I har haft en, eller om I har en dyr. Men vi ses i næste video. Bye bye.